Velkommen til Votomi Agri. Det er jo snart jul. Vi sveder. Eleverne de sveder ekstra meget, fordi at, jeg er ved at give dem en test i dag. Vi har travlt med at sælge kyllinger. Familierne fra Sydafrika er kommet hjem til Mozambique, og der skal kød på bordet. Dumbo, está a fazer o quê? Eu estou a trabalhar. Mas faz o quê? Estou a capinar. Onde você está, magasin? Vi er godt i gang med at rekruttere elever til næste skoleår, og vi tænker, det er på tide at nå ud til nogle andre områder, så Kurt og Dina har været ude og opsøge nye høvdinger. E gostei, porque é grande ajuda, principalmente para os jovens que não têm emprego, não é? Assim, porque muitos jovens gostam, os outros jovens que gostam de trabalhar, apesar mas não tem oportunidade. Não tem oportunidade, sim, o programa está aí. E assim já é oportunidade para os jovens, assim é que é muito bom. Feliz Natal! Feliz Natal! Feliz Natal. Fugleinfluenza og importforbud fra Sydafrika gør, at vi i år sælger i masservis af kyllinger. Både til lokalsamfundet og til restauranter. Vi har nogle kvinder fra landsbyen til at slagte kyllingerne for os. Og de er rigtig glade for, at de får tarme og føde og indmad. Feliz Natal! O objetivo é produzir coco numa área de 5 hectares para comercialização no distrito de Xai-Xai. Feliz Natal. Vi nyder, at vores stab har et rigtig godt sammenhold og elsker deres arbejdsplads. Feliz Natal! Feliz Natal! Vores mozambikiske bestyrelse består af 3 medlemmer foruden os. Og så er Dina for det meste med til møderne. Og vi må sige, at vi efterhånden er blevet ret optimistiske omkring bestyrelsens forståelse af Votomi Agris formål. Vi arbejder for en fælles sag nu. For et år siden der plantede vi nogle træer rundt om vores gamle hønsehus. Og det gjorde vi, fordi vi gerne ville have hønsene ud, men når det er så varmt, så skal der være noget skygge. I sidste uge der lavede Pedro og hans bror en hønsegård, og nu er det planen efter jul, at hønsene de skal ud. Feliz Natal! Vores volontører Rebecca og Victoria er vel tilbage i Danmark. De har skrevet mange fine nyhedsbreve, som kan findes på vores hjemmeside. Feliz Natal! Feliz Natal! É chave do carro. I torsdags havde vi juleafslutning, hvor alle elever og ansatte gav en gave til deres juleven. Det blev en rigtig festlig eftermiddag. Og nu er vi gået på juleferie. Desværre får vi ikke julegæster fra Danmark i år, men nogle gode venner har lovet at holde dansk jul med os juleaften, altså den 24.
Og de har lovet at overholde vores juletraditioner, og at vi skal gå rundt om juletræet, holde hinanden i hånden og synge julesalmer. Og ikke bare 2, men det er ikke så let at finde de der julesalmer, man både kan synge på dansk og portugisisk og engelsk, så gode idéer modtages gerne. Og så den 25. skal vi holde med nogle andre venner en mozambikisk jul sammen med dem og deres familie. Så I skal ikke være bekymrede for os. Det bliver en god jul. Ja, og vi ønsker for alle jer, at I også må få en rigtig god jul. Og vi siger tusind tak for støtten i 2023. Tak for opmuntringer, tak for forbøn. Det er ikke altid nemt at drive landbrugsskole i Mozambique, men I gør, at det er nemmere. Godt nytår. Tak. Og glædelig jul! Yaka, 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 yaka.